Jeg skubber lige lidt. Og der er ålen altså sulten i dag. Og pas på ærmefrøken her. Det der fine ærmer, de tøj, de der drivvåde, ikke? Godt så, det er det i forvejen. Godt så. Ja, det ved jeg ikke. Du skal have det som uenighed. Men jeg kan altid sige, at ålen var ret sulten. Den kommer kun frem, når den er sulten. Så skal vi lige sige Malle her. Den har jo rent faktisk tænder. Den europæiske Malle. Det gør rent faktisk ikke noget, hvis der kommer lidt muslinger ned på bunden. De tre hegn, det er jo større. Og den måde, de svømmer rundt og mærker med deres fire skægtråde, som er skægtråde af tænder, er med mad. Og så har de deres mund gemt væk. Så kan de skyde ud og suge maden op. Ja, frøken, hvad sagde han lige ham dyrepasseren? Det var lige præcis den historie, han sagde. Ты держи, сейчас они подойдут, ты руками трусишь, и они не хотят, они боятся. Det er to større arter, to staletter eller en atlanterhavsstør, ikke også? Er vi med igen? Godt så. Og de har heller ikke tænder, hajer har tænder, ikke også? Ja, bare. Давай я попробую маленький. Да, бери. Godt så. Мам, ты тоже можешь. О. Tak for hjælpen, Julie, og tak for opmærksomheden. Og næste, der så har vi fået med hele klokken 1 her, at det jo... Час кормить следующий раз. Jeg kan ikke styre på det. Ну давай бросаем Og der туда. er noget mere, og der er noget dels overraskelse for os. Смотри, смотри. Мама, Ha' en god dag og god sommer. Tak. бросай, бросай вперед. Dem, der bliver stået lidt, inden de begynder at røre, man kan rent faktisk snakke med fiskene jo. Og det kan man gøre ved, at man flytter hånden, når man er tomtom lige fremme. Ikke pege, ikke den finger der frø, det kan man ikke lige se. Лоточек дать и не тряси.